Et helt år er gået. Siden vi udførte nogle af de mest smertefulde, ulækre og ekstreme udfordringer set på dansk YouTube. Og nu bliver det endnu vildere. Velkommen til Ekstrem Hvad Vil Du Helst 2. Og det her, det er videoen, vi absolut ikke har glædet os til. Ja. Fordi den her video, den bliver endnu mere ekstrem end den sidste. Det, der motiverer en mest, det er nok at tænke på, hvad den anden måske får, og ikke hvad man selv kan risikere på. Ja. Prøv at vent. Jeg burde da gøre det smart, at bare begynde at se din video, i stedet for at være med i dem. Det tænker du over efter 13 afsnit. Ja. Og som i alle andre afsnit, så har jeg selvfølgelig Christoffer med i dag. Velkommen til. Tak, tak, tak. Du glæder dig helt vildt. Nej. Men lad os bare få lykkehjulet ind med det samme. Her har vi det velkendte lykkehjul, og du skal skrive en masse tal op på, fordi det er sådan, at vi har 28 sedler, hvor der hver især står et nummer på 1-28. Der er 14 felter, der kan være to numre inde i hvert felt, og så skifter vi til at dreje det hver især. Lander den på for eksempel et felt, hvor der står 9 og 12, så tager vi de to sedler, hvor der står 9 og 12. Inde i hver seddel er der en udfordring, og en af de udfordringer skal vi gennemføre. Men hvis vi ikke har lyst, hvad sker der så? Ja, så er der en straf. Straffen det er, hvis der er to udfordringer, hvor man nægter at gennemføre begge to, så får man peberspray. Og siden sidste video, der er peberspray blevet ulovligt at have, så derfor får vi en til at komme, som har tilladelse til at bære peberspray. Nej, jeg håber ikke. Jeg skal ikke have peberspray igen. Det er ikke noget med at håbe. Jeg synes, det var meget sjovt. Men som sagt, vi har de 28 sædler her, hvor der hver sat et nummer på, men der er ikke skrevet nogen nummer op på lykkehjul, fordi så tænker jeg, at det får du lov til at gøre nu. Ja. Så er der tal. Det tog sin tid. Ja, men det er svært lige at finde ud af, hvad har vi og hvad har vi ikke. For det er sådan, at vi har sammen med jer kommet op med alle de her udfordringer, som der står her i. Jeg har skrevet på papiret, bagefter er de blevet blandet rundt. Christoffer gav et nummer, og nu er de skrevet på lykkehjulet. Så alt, hvad der står her og alt, hvad der står sammen, det er fuldstændig tilfældigt. Og det kan enten være godt, eller det kan være noget pis. Lad os stå sten, saks, papir, hvem vi skal starte i dag. Og det er på nu. Det er på nu. Sten, saks, papir, nu. Sten, saks, papir, nu. Nej! Ja, så starter jeg. Altså, det er ikke fordi, jeg har lyst til at starte, men så ved man bare, at man har ikke det sidste spin. Det er nemlig det, der er point. Så jeg tager det første spin nu. Det her har jeg bare ikke savnet. 27 og 12. Hvad? Der står 23. Nej, 23 og 12. 27. Nej, 23. Nå ja. Nu må du sgu vågne op. 23. Hvad skal du så? Lige nu er jeg faktisk glad for, at jeg ikke har det første spil. Ja, nu er der så. Jeg skal enten... Ej, det er så åndssvagt det her. Hvad? Sav en gren over, imens du sidder på den. Lad den anden kaste en tennisbold lige så hårdt, han kan på dig. Der er sådan et par stykker, som man tænker, okay, det kan man godt lige tage sammen til at gøre. Og de her to, det er bare begge to sådan en. Ja, det er faktisk egentlig to, okay. Okay, hvad gør vi? Altså, jeg får noget sjovt at kigge på, mens du gør det med tennisbolden. Der får jeg jo lov til at kaste den på dig. Jeg tager tennisbolden. Okay. Åh, jeg ved bare, hvor det er, det kommer til at gøre. Vend dig! Ja! Nej! Jo! Kan du ikke bare ramme her? Nej, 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 nej. Vender nu helt rundt? Ja, jeg skal nok. Sådan der, ja. Ah! Gjorde det ondt? Ja, mand. Hold kæft, det gjorde ondt, mand. Men det er overstået nu jo. Ja, nej. Det går pisse ondt stadigvæk. Lige der. Ja, hop for fanden. Du kan komme videre til næste spin. Ja, det er vist en god idé. Udfordring gennemført. Ja. Yeah. Nu kommer ned og nemlig mærke, man er i gang. Jeg tænker, vi skal spille tiden. Jeg spænder bare. Ja, værsgo. Næsten 10 og 4. Nu er man helt nervøs for, om det kunne være meget bedre. Jeg skal enten drøbe citron i øjet, eller brug den andens hår som overskæg i en runde. Den anden bestemmer selv, hvor hårene kommer fra. Ej. Så hvad er du mest til? Citron i øjet. Er du det? Ja. Jeg ved godt, hvor dine hår de kommer fra. Hvor kommer de fra? Røven. Ej, jeg synes, at den anden er en god udfordring. Jeg ved da selv, hvis du skulle have mit hår som overskæg, så er det blevet lige nøjagtigt fra Nomi. Men det skal vi ikke. Jeg finder noget citron. Okay. Så er det tilbage. Har du prøvet det der før? Nej. Jeg har prøvet det én gang, og jeg kan godt sige dig, at det er noget af det mest ubehagelige, jeg har prøvet. Altså, nu har jeg prøvet peberspray. Jeg tænker ikke, det er lige så... Ej, det er nok ikke lige så slemt som peberspray. Men det er ikke sjovt. Ej, det syger allerede i øjet. Jeg ved, hvor meget det kan svige bare at spise lortet. Du
rammer ikke helt. Der! Øj, det sviger! Ja! Ah. Selvfølgelig gør det det! Jeg kan ikke åbne øjnene! Ah. Lige snart jeg åbner det, så sviger det bare helt vildt. Ja, det var det. Så afslutter lige min tur. Så blev det dig. Tre af de hvad? 5, 6 ikke helt så slemme har allerede været fremme. I 70-80% af de her videoer, så er de nemme, de kommer bare først af en eller anden grund. Og sammen. Så til sidst, så ved I bare, der er ikke andet lort tilbage. Og dem vi kalder nemme, de er altså ikke nemme. De er bare ikke lige så meget til at dø over som de andre. Nej. Nå, lad os se, hvad jeg skal til. 10 og 4. 10 og 4, den lader nærmest det samme sted, som vi startede. Så finder jeg ud af, hvad der var bedst. Ja, du har fået en bedre end hvad på den. Ja. Nummer 4 siger... Kæmpe elastiksvirp på ryggen. Lige oven, hvor du lige blev ramt med en tennisbold. Ej, nej, nej. Jo. Det er sådan noget, der giver mærker. Ja. Oh. Og det er også mig, der skal gøre det, så jo. Nej, Jeg har lige brugt 400 kroner på de der træningselastikker, der bare kan altså, jamen, strækkes helt vildt. Prøv at lægge mærke til, hvor meget han investerer i alt det, han regner med, jeg får. Eller, jeg skal... Elsker det ansigtsudtryk, jeg elsker det. Hæld en spand marineret sild ud over dig selv. Jeg har 8 kilo sild liggende ude i køleskabet. Hvad vil du så helst? Det ved jeg ikke. Elastiksvirp, den kommer til at gøre røv ondt. Ja. Spand marineret sild, det bliver bare voldulækkert. Og sikkert også mega koldt, for du har det i køleskabet. Ej, hvorfor har det i køleskabet? Jeg går med... marineret sild. Fedt! Så skal der jo sådan set bare fyldes op. Hvor er det ulækker! Så er der en hel spand marineret sild. Og appetitet, det ser det altså ikke ud. Skal vi bare komme ud og få det hældt ud over dig? Ja, lad os gøre det. Jeg har lige skiftet til noget andet tøj, så jeg ikke kan udlægge min møst for det her, fordi det bliver eddernæmme ulækkert. Og jeg beslutter mig for, at jeg gør det op i poolen, fordi det vand, der er der i, det skal alligevel hældes ud, og så er det lidt nemmere at fange alt det der sild igen bagefter. Ej, hvor bliver det super nederen, det her. hvor er du ikke kider. Jeg skal bare tænke på, at når jeg falder den her, så er det din tur. Det skal overstås. Hold kæft, det er koldt. Prøv at gøre sådan her. Ej, jeg har sild i øjet! Oj, det lukkede jo under bukserne! Ej, jeg kan bare mærke, at jeg jogger oven på sådan et stykke sild. Ej, hvor skal jeg super meget ind i bad nu. Så har jeg været i bad og brugt sæbe 5 gange eller sådan noget. Jeg stinker stadigvæk af marineret sild. Jeg tager mit spin. Ja, det er blevet din tur. 26 og 13. Vi kan næsten kun være ude i nogle slemme, der kommer nu. Styrt på elektrisk skateboard med fuld fart. 38 km i timen. Ej. Lav et tungemaleri med den stærkeste chili sauce. Nej! Jeg skal enten styrte på elektrisk skateboard, eller styrte på elektrisk skateboard. Jeg skal ikke lave noget med den stærkeste chili. Men måden, det er tiltænkt, det er jo, at du skal dyppe tungen i den stærkeste chili, og så skal du prøve at lave et maleri med tungen med det. Men det skal jeg ikke. Er du sikker? Ja. Jeg skal styrte på elektrisk skateboard med fuld fart. Okay. Og bare lige så alle med, der står faktisk... på græs. Ja. Så vi tager ud til et sted, hvor der er en masse asfalt, som kører direkte ud i noget græs, og så er det der, du styrter. Yes. Lad os komme afsted. Så er du klar? Ja. Det bliver her. Styrt ud i det der græs, og så tager hele den her bane som tilløb. Hvad så? Er du klar? Ja. Det er alligevel noget af et stykke, du skal. Ja, det er det godt nok. Har du nogen stået på skateboard før? Ikke så meget. Jeg kan stå op på den her, hvis vi skal have fart nok på. Så falder jeg af på asfalten, inden jeg rammer græsset. Så hvad gør du? Sidder ned, når du gør det? Ja. Okay. Jamen, når du er klar. Au! Øj, mit lår! Det er faktisk ikke så slemt, som jeg havde troet, det var. Men det var slemt nok. For helvede, når man glider hen over græsset. Gør det ikke nas? Jo! Okay. Ja, man kan godt mærke, når man lige rammer græsset. Jamen, udfordringen gennemført. Det var fandme tro. Vi tager tilbage til studiet igen. Nå, det gik sgu da meget godt. Ja. Yeah. Jeg visker lige her 2 ud, og så er det min tur til at spinde. Lad os se, hvad jeg skal have. 24 og 7. Jeg skal enten
klip dig karse. Ja! Eller... Åh, den har bare ikke at være lige så forfærdelig, den her. Nej, det håber jeg. Den er så meget. Eller jeg skal... Nej! Hvad er det? Farv din øjenbryn på! Ja! Nå, nej, jeg håbede, det var! Nej! Ja, ja, ja! Nej. Prøv at kigge på mig. Skal jeg ofre mit hår, eller skal jeg ofre min øjenbryn på det her? Eller din øjne på peberspray. Ej, mand! Hold kæft, hvor har du sat dem irriterende sammen. Den er den svær at vælge imellem. Ja. Og jeg overvejer næsten, om jeg skal have peberspray. Jeg tror, du har taget pebersprayen. Ja, det tror jeg også, jeg havde. Jeg farver min øjenbryn pink. Er du sikker? Nej. Det er også lige smart det der med, når vi er færdige med videoen, så kan jeg jo godt farve brun igen, men det vil altid have det der pink skær. Det kommer bare ikke af med igen. Og jeg ved bare, at vi skal filme i minimum 3 dage, så jeg slår rum med pink øjenbryn i 3 dage. Vi farver min øjenbryn pink. Det er i orden. Vi sidder hjem til mine forældre nu, fordi min mor har noget pink hårfarve, som vi skal prøve at farve det her med. Så det skal lige afblejes først, så det bliver helt hvidt, og så hælder vi noget pink hårfarve i, og så bliver det forhåbentlig pink. Jeg har slet ikke lyst til det her. Så nu der blander vi så noget pulver og så noget creme sammen, så vi får noget afblejning, så vi kan få afblejet min øjenbryn. Det ligner da ikke øjenbryn her. Oh my god, nej. Det ser så dumt ud. Altså, vent til jeg er færdig. Hvad fanden er det, jeg ligner? Det sidder ikke engang ordentligt i, så du ligner så rigtig cirkusklovn. Det er i hvert fald pink nu. Skal vi komme hjem med igen? Ja, det må vi nok hellere. Udfordring gennemført. Så blev det da vist også din tur. Ja. Ja. Jeg spænder bare. Tak. 16 og 2. Jeg skal enten sætte ild til dig selv. Hvor meget er det så? Det er hele kroppen. Jeg har købt en ildsikker dragt. Ej. Eller hvad? Løb nøgen igennem gågaden. Nej. Se, det var nogle sjove nogen. Så skal jeg jo sætte ild til mig selv. Skal du det? Jeg skal ikke løbe nøgen igennem gågaden. Jeg prøver lige at hente den der dragt, så vi lige se den. Vi vil prøve at åbne den her. Har du købt den på Wish? På Wish? Nej, den koster 1800 og sådan en der. Brandhæmmende dragt fra Wish. Virker måske. Men så vidt jeg ved, så bliver det stadigvæk røvvarm. Ja, ja, det gør det. Det kommer du sgu nok ikke ud af. Det kan godt brænde igennem på den måde, jo. Ja. Og til det der, der har jeg sådan en dunk Sibolighter benzin, som du skal have ud over dragten. Og så fylder vi en pool op med vand, som du kan hoppe i, når det bliver for varmt. Dragten er jo ikke lavet til at holde al ild ude, men den forhindrer meget af det. Det forhindrer kontakt. Ja, håber jeg. Det håber jeg da også. Lad os komme ud og fylde en pool op. Så har vi brugt en time snart på at fylde den der op. Så jeg har noget at hoppe i, når der kommer ild i mig. Og så tager jeg lige en våd hat på, så det ikke går ild i mit hår. Åh, den er kold! Så er der en Sibolighter benzin der. Tak. Må jeg lige prøve den der lige hurtigt? Jeg skal have en test. Åh, det er varmt! Det er varmt! Er du sindssygt, det er varmt? Det kan jeg jo ikke, det her. Jeg bliver fuldstændig brændt af indenunder. Nøj, det blev varmt! Nå, jamen så har du haft ild i dig selv. Ej, den er kold. Den skal jeg have, den her nu. Nå, det var sgu da flot. Jeg stinker bare afbrændt hår. Kan du ikke lugte det? Det er ikke slemt, selv. Jeg kan godt lugte af et eller andet hår, der er brændt. Ja. Men det var sidste udfordring for i dag. Og det er fordi, at der går ikke særlig længe før, at solen den begynder at gå ned, og der er rigtig mange udfordringer nu, hvor vi skal være udenfor. Så vi fortsætter igen i morgen. Så er det blevet en ny dag. Ny dag for os. 2 sekunder for jer. Og så vidt jeg kan huske, så blev der sat ild til mig sidst på dagen i går. Ja, det gjorde der også, så det er min tur til at spænde nu. Men lige inden jeg gør det, hvis I kunne tænke jer at se en tredje ekstrem, hvad vil du helst,
så smider den her video 30.000 likes. Fordi så skal vi nok lave en til næste år også. Men det bliver med moller, tror jeg. Ja, det tror du nok. Ja, det er dig, der skal spille, jo. Det er kun dig, vi har ikke lyst. Arh, jeg ved, hvad der er tilbage. Eller, det gør jeg ikke. Jeg har fornemmelse af, hvad jeg tror, der er tilbage. 17 og 5. Jeg skal enten... Nej! Hvad? Få lavet næsepiercing. Yes! Nej! Så er den også væk. De tre, jeg mindst ville, det var næsepiercing, klipkarse og farve øjenbryn, og du har lige taget dem alle. Åh, nej! Please, vær noget lort. Please, kom nu, vær noget godt. Eller jeg skal... Nej, hvad er det? Fandme løgn. Hvad er det? Få tatoveret en champignon. Nej, hvor er det dumt. For helvede, hvor har du sat dem dårligt sammen. Det er en dårlig video for mig, det her. Nej, seriøst. Piss, man. Med det look, du render med lige nu. Grønt hår, lys og røde øjenbryn, og så næsepiercinger. Er jeg ude i at skulle tage den peberspray? Ej, det er også bare forfærdeligt, altså. På det her stadie, der har jeg altså lidt. Det er nærmest lige meget, hvad jeg tager. Det er pest eller kolera, det her. Hvis der er en af dem her, der lander på bordet nu, så vælger jeg den udfordring. Hvad er det for en? Få tatoveret en champignon. Jeg tager den. Det er Trebe, der har sagt det. Jeg havde så meget håbet på, at det var næsepiercing, der landte der. Der, hvor vi blev tatoveret i Mollers video. Sailor's Inc. Ja, jeg undersøger lige, om de har åbent. Det har... Ja, selvfølgelig har det det. Det er tirsdag. Sailor's Inc. Esbjørn Nikolaj. Jeg ringer for at høre, om det er muligt at få en tid inde ved jer med det samme. Nu skal jeg se, hvad vi kan gøre. Hvad skal du have? Det er en champignon, jeg skal have tatoveret. Jeg tror også klokken 18. Klokken 18? Jamen, det lyder fantastisk. Jeg siger tusind tak for det. Så fandt vi ud af det. Men der går lige små 3 timer, inden vi skal være derinde, så vi hopper bare frem i tiden til det med det samme. Nå, vi er på vej over til tattoo-stedet nu, og på vejen der har vi lige lavet en hurtig Google-søgning, hvor vi kunne se, at den svamp, der er i Mario, det er sådan set også en champignon, fordi så kan man trods alt få det til at passe med noget, jeg allerede har fået lavet i forvejen, så det er det, vi gør. Så er det med mig nu, og jeg har stadig ikke helt fundet ud af, hvad det skal være for en. Okay, vi er kommet over nu, og jeg er kommet frem til, at det er den her, jeg skal have lavet. Så det går vi ind og får lavet nu. Er du ved at være klar? Ja, det er ved at være nu. Ja. I'm in line with the stars, I'm in sync with the earth. Ten toes deep, flower child from the turf. I never switch sides, like even when I die, I'm a ride for the squad. Let our ties in the hearse. I've been on a vibe, kinda hard to describe. I'm in between, I'm good and it's fine, but I'm tired of the grind. Then I come alive in the night to realize I'm in the middle of the time of my life. I never so packed for the stack, never lied on the rap. Got a bag from the way that I write it. Queen Lincoln Tyson, who that I survived, doing 80 to the house. Then I hit it to the sky, change haters on a tirade. Talking to the crip in the face, be still, let that hate stuff fade. We all want the same, we all want a meal in the safe. I wanna live like I'm trying to reach enlightenment. Trail spill from my lips, feel bent from the bib. Take a sip till I pass out. Try and get grip, but it don't make sense. Cause you can lose life on this fast route. Så blev vi færdige her med Sailor's Inc. Det er blevet skide godt det her. Så det gør pis rundt at få lavet. Og nu skal vi tage hjem igen, så vi kommer videre med de næste udfordringer. Og så er vi tilbage igen. Den er godt nok ikke blevet lavet nu, men det kommer senere på dagen. Så spænder jeg. 27 og 3. Vi tager det laveste tal først. Bring faldskærm. Ja, det kunne ikke blive meget værd. Og hvad siger den anden? Lad en fugleæderkop kravle på dig. Det kunne godt blive værre. Nej! Så fald i døden. Du bitter hugtænder eller ikke kan se noget i en halv time. Pebersprayen er altid en mulighed. Nej, det er den ikke her. Er du bange for æderkopper? Nej. Er du bange for fugleæderkopper? Ja. Prøv at se, hvis den kravler, så bare lige... Det skal jeg ikke. Hvis du vælger det med faldskærm, så kan jeg sige, at det er mindre skræmmende at springe faldskærm, end det er at springe bungee jump. Okay. Har du nogensinde været ude at flyve før? Nej! Det højeste, jeg nogensinde har været over. Det var da, du skulle bungee jump. Det er det faktisk, ja. Så det betyder faktisk, hvis du vælger den her udfordring, så er første gang, du nogensinde skal op i et fly, der skal også springe ud af det. Ja. Det er dit valg. Hvad vil du helst? Så skal jeg springe faldskærm. Gør du det? Ja. Det er en aftale. Hvis vi er heldige, ej, så kan vi måske godt nå det med det samme. Nej! Ja. Ikke i dag. Er du sindssyg? Så er der booket klokken 13 til dig i morgen. Nu har du jo prøvet at springe faldskærm. Ja. Var det fedt? Lad være med at tøve, når du skal svare, din idiot. Det var fedt, når du kommer ned. Men lad os bare hoppe små 24 timer frem i tiden.
Så står vi herude ved Drop Zone i Herning, og du skal til at udsprikken. Desværre, ja. Der er gået næsten en måned, fordi det er blevet aflyst to gange, så min øjenbryn er altså ikke pink lige nu. Glæder du dig? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nej, jeg glæder mig til det overstået. Det skal nok blive fedt, når jeg først er i det, men lige nu der er det ikke så fedt. Det er fedt, når du kommer ned. Du har det helt skidt. Ja, jeg er pisse bange for højder, så har jeg aldrig været op at flyve før. Skal vi komme ind? Yes. Så lad os gøre det. Det lyder da spændende. Ja, det er meget spændende endda. Ja, hvordan kan det være, du skal det? Så, ren tvang. Ja, det er ren tvang. Det er jeg sikker på, at det bliver den fedeste oplevelse, jeg nogensinde har prøvet, når jeg først lander. Men i hvert fald det, der skal ske, det er jo, at vi skal 4 km den vej der, og så skal vi med 200 km i timen den 4 km den anden vej igen. Skal vi ikke bare få det overstået? Jo, for satan. Så er det nu! Ja! Hvordan var det? Vildt. Det er fandme vildt. Det var sindssygt. En gang til? Ikke med det samme, så brækker jeg mig. Har du det ikke fedt nu? Jo, så er det krydset af. Men jeg har det ligesom dig, det skal aldrig prøve igen. Det var lige så skræmmende at springe ud i faldskærmen, som jeg regnede med. Men det var sygt. Du kan se her, du har et fint diplom på, at du er faldet ud af en flyve. Ja. Sammen med mig. Ja. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi du tog springen med. Selv tak. Og tak for turen. Jamen det var så fedt. Det var det. Yes. Mega fedt. Og jeg fik mit diplom. Skide godt. Lad os hoppe tilbage til de næste udfordringer. Velkommen tilbage. Vi ved ikke, hvordan det er gået endnu, men det ved I. Jeg sidder her endnu. Det er din tur. Ja, det er så. Jeg spænder. 25 og 11. Lad os åbne og se, hvad jeg skal. Ej, hvor f***ing klamt. Hæld en hel flaske prærieulvetis ud over dig selv. Ej, hvor klamt, mand. Hvad er det? Nej! Hvad? Drik dit eget tis! Parenthes life straw, det er fordi vi har sådan nogle sugerør, som gør, at når man drikker af ting, så filtrerer det alle bakterier, der er fra. Ej, og det der præ-julvetis, var det ikke det, I sagde, der stank helt vildt? Helt afsindigt. Altså, lad mig lige prøve at hente flasken. Det her er præ-julvetis. Er det klamt? Jeg har ikke flere næsehår tilbage i hvert fald. Jeg har bare lige ét spørgsmål. Ja, det har du vel. Hvad vil du helst? Ej, det kan jeg ikke, det der præ-ulve-pis. Jeg tager den med at drikke mit eget tis. Ej, hvor bliver det altså super klamt, det her. Jeg går lige over bagved. Mmm. Er det en bar? For at være sikker på, at du overhovedet synker noget, så jeg hørte dig gurgle det først. Men du har trukket tid nok nu. Ja, jeg ved det godt. Hvis nu jeg bare lader være med at trække vejret imens, så kan jeg ikke smage det, og jeg kan ikke lugte det. Ikke før bagefter. Der sker ikke noget endnu. Puha, jeg vil lige ved at knække mig. Jeg fandt med os. Ej, hvor klamt, mand. Men det er langt hurtigere overstået end den der flaske præ-ulvetis eller peberspray. Det her, det ryger jeg i hvert fald ud nu.
udfordring gennemført. Så spinder jeg. Ja. Er den 9? Lad os se, hvad der er inde i nummer 18. Styr på jetboard med fuld fart. Drik et glas vand med isterninger, som den anden har haft i underbukserne. Så skal jeg ud og sejle på jetboard. Skal du det? Ja. Til dem af jer, der ikke ved, hvad jetboard er, så er det egentlig bare et elektrisk surfboard. Og der er bare power på. Men så skal vi ud og jetboard. Jamen, så er det det, vi gør. Ja. Så er vi kommet ud til Nysø. Det er godt nok begyndt at blive en lille smule mørkt, men jeg tror godt, det kan fungere endnu. Det håber vi. Det ved jeg ikke, om du håber. Så lige hernede ved vandet, der har vi et 110.000 kroner dyrt jetboard, som er en af de bedste i verden og har en topfart på 56 km i timen. Og den skal Christoffer ud og styrte på nu med fuld fart. Så er du klar? Nej. God tur! Der er ikke dybt herinde. Au, for helvede også. Gjorde det ondt? Ja, det er meget. Nå, du gjorde det. Ja. Men det gør ondt. Men jeg siger at mit ben det gør ondt. Men mit ribben, det er stadig værst. Det er stadigvæk trods alt en af de nemmere udfordringer. Ja. Men jeg tror, at det her det var simpelthen alt, hvad vi når for i dag. Fordi det begynder at blive for mørkt, så vi kan udføre flere udfordringer. Så vi håber bare frem til i morgen. Velkommen til dag 3. Tak. Nu er vi snart færdige. Der er 2 udfordringer tilbage til os hver. Ja. Men lige inden jeg tager mit næste spin, så synes jeg, at hvis du har en super god idé til, hvad der skal være med af udfordringer i den næste ekstrem, hvad vil du helst, så skriv det som en kommentar lige hernede. Og gerne ting, vi ikke har haft med før, og gerne ting, der er ekstrem. Og jeg kan sgu nok ikke komme udenom det. Det er min tur nu. Okay. Lav en maveplasker i søen fra 2 meters højde. Medbring en stige. Godt, det gør mig. Hvad skal du ellers? Jeg satser på, den her er bedre. Det satser jeg ikke på. Nej, og det er den bare ikke! Hvad er det? Bliv skudt med paintball. Det er trods alt fra 15 meters afstand. Men jeg tager maveplasker i søen. Så skal vi bare afsted. Ja, vi skal have fundet en stige. Ja. Så er vi kommet ud til søen nu, og jeg skal til at lave maveplasker på den her stige. Den er godt nok ikke helt 2 meter høj, men så må jeg bare hoppe lidt op i luften i stedet for. Ned, det skal jeg i hvert fald nok komme. Der er faktisk ret langt ned herfra alligevel. Ej, der er ikke sådan super dybt her. Det ville jo være omkring her, jeg ville lande. Men er det dybt nok? Der er sgu nok ikke nogen vej udenom. Nej, hvor er der langt ned. Du må så ikke kigge på mig, bare fald. Au! Jeg tog lige al luften fra mig, det der. Og det var faktisk lige før, det gjorde mere ondt i brystkassen. Så er det ikke maveplasker. Hold din kæft. Men det her, det var altså ikke 2 meter. Hvad er stigen? Lige over halvanden, tror jeg. Lige over halvanden? Ja, altså fra vandoverfladen til toppen der. Ja. Så hvis nu jeg gør det igen, så er det i hvert fald opvej for, at stigen den ikke er 2 meter over vandet. Så det er jeg næsten nødt til at gøre. Så står vi her igen. Jeg har ikke lyst. Gjorde det lige så ondt anden gang? Åh, det gjorde mere ondt det her. Jeg fik ikke taget luften lige så meget fra mig den her gang, men den gjorde mere ondt. Men nu synes jeg også, det er velfortjent at sige, at den her udfordring, den er gennemført. Så lad os komme tilbage til julet igen. Så er den overstået, og det betyder, at jeg har én sidste udfordring tilbage. Ja. Yeah. Og du har 2. Yes. Lige om lidt har jeg én. Ja, lad os se, hvad du får. Et og 14 han tæt på. Et og 14 blev det til. Jeg skal enten blive slået med et bælte. Au! Eller vinterbade, fyld en pool med vand og isterninger og tage en dukkert. Skal du i en kold pool, eller skal du have en tur med daddys bælte? Hvad er det for en bælte? En læderbælte. Nej. Jeg har bestilt hjem til det. Må jeg se det lige? Ja, det må du gerne. Det er så en bælte her. Prøv at slå bordet med den lige. Skal vi købe nogle isterninger? Så skal jeg ud og vente og bade lige hurtigt. Tager du den? Ja. Ja, det kan jeg sgu godt forstå. Det havde jeg også gjort. Vi skal have købt isterninger. Det gør vi. Vi har 30 kilo isterninger lige nøjagtigt foran mig. Og de skal op i poolen. Og så skal de lige have 5 minutter til at køle vandet ordentligt ned. Så lad os få fyldt i. Det ser ikke ud af meget, når det lige kommer i, synes jeg ikke. Men der er altså 30 kilo isterninger. Og jeg synes umiddelbart ikke, det gør vandet varmere i hvert fald, så. Så, men jeg skal lige have noget andet tøj på, så kan det nå at smelte lidt imens. Det
Det er pissekoldt. Ja. Åh, oj. Ej, jeg har ikke lyst. Og hele din krop, den skal som minimum under, så har du gennemført udfordringen. Ja. Ej, sådan her kommer jeg ikke i. Jeg skal bare i den. Du skal bare hoppe. Ja. Nej, du er så tæt på. Fand, det var bare koldt vand. Oj. Det er koldt. Er det så koldt, som du troede? Ja. Ja, det er faktisk. Udfordring gennemført. Jeg har været i bad og fået tørt tøj på. Ja, du har så. Så er der én udfordring tilbage til os hver. Ja. Lad os se, hvad jeg skal have af det. 21.6 var den tættest på. Lad os se, hvad der gemmer sig i dem her. Det er løgn. Hvad? Snif et kapslåg fyldt med surstrømning. Kom så. Fang 5 stykker æble med munden fra toilettet. Pis! Jamen, hvad vil jeg helst? Den ene, den er mega ulækker. Den ene? Ja, det er de faktisk begge to. Den ene smager klamt, den anden lugter klamt. Jeg kan ikke gennemføre den med surstrømning. Det tror jeg simpelthen ikke på. Okay. Så jeg tager den med at fange 5 stykker æble fra toilettet. Jeg skærer lige et æble. Og du skal ikke gå op og skide imens. Lad os komme i gang. Jamen, der er et stykke toilet. Nu skal vi bare have noget mere vand i. Hvordan gør vi det? Jamen, jeg tænker bare, vi skal have en masse papir i. Og så stop det. Ja, så stop det, og så kommer der vand op. Og hvis det er helt derned til, så kan man altså ikke nå om hovedet. Jamen, toilettet det er stoppet, og velbekomme. Ej, det flyder ind under kanten. Ej, ad! Jeg tror, vi har for lidt vand i. Jeg har ikke lyst til det her. Hvis du brækker dig i vandet, skal du stadigvæk tage æbler med. Jeg kan ikke. Et godt tip, det er at suge. Jeg mangler et stykke. Det var alle 5 stykker æble. Min sidste udfordring gennemført. Lad os rykke tilbage til bordet. Du er ikke så glad for dit mundtøj for tiden. Nej. Du fylder det med tis og toiletvand. Til gengæld, så er jeg færdig nu. Jeg har ikke flere udfordringer. Men jeg har 2, jeg skal kigge på. Ja. Har du slettet dem? Ja. Altså, jeg kan godt tage et symbolsk spin. Nå, 8 over. 20. Ja. Vi tager det høje tal først. Tøm en pruttespray-flaske i munden. Nå, ja, den er fuldstændig glemt. Fantastisk. Fantastisk. Eller... Rul dig i musefælder. Det er forfærdeligt at rulle sig i musefælder. De kan klappe på alt. Ja, og jeg har sådan løs shorts på. Du har jo prøvet pruttespray i munden. Ja. Er det klamt? Altså, det smager, som det lugter. Det har den der røvhulsagtige smag, som det lugter af. Jamen, jeg elsker røvhul. Jeg kan lugte det. Ej, hold kæft, hvor der lugter her nu, mand. Ej, ved du hvad? Så skal jeg rulle mig i musefælder. Tager du den? Ja. Okay, du skulle lige bruge pruttespray. Ja. Lad os få sat nogle musefælder op. Hvor mange musefælder er der egentlig? 1, 2, 3, 4, 3, 5, 6, 3, 37. 37 styk. Jeg er klar, når du er. Jeg er ikke klar. Ej, det kommer til at gå nas. Øj, det gør ondt i ryggen! Det stikker mere, end det gør ondt. Mit lår! Maven er bare! Men jeg fik ikke dem alle sammen! Så kan jeg ikke springe flere. Det var alt. Ja. Yeah. Lad os rykke op til bordet igen. Yes. Tak for kamp. Selv tak.
Det var sjovt. Ja, nej. Jeg synes, den her, den var bedre end den sidste ekstrem med. Men det er også lige, der er så meget nyt med. Ja. Og derfor skal I gå ned og skrive en masse nye ekstrem udfordringer til, hvis der kommer en nummer 3 af ekstrem, hvad du helst. Ja. Men det var simpelthen alt for den her video. Hvis du kan lide det og godt tænke dig at se flere af dem, så husk at smide et like. Og hvis ikke du har gjort det i forvejen, så tryk abonner hernede, fordi så er du sikker på, at du ikke misser det, hvis der kommer flere. Og ellers så er der ikke så meget mere at sige end, jeg håber, at I har nyttet sig med, og vi ses forhåbentlig i min næste video. Og indtil da, så peace!